Shit. Det er lidt risky, at den er de måske bange for der. Jeg kunne finde den. Eller? De kan jo godt nok rigtig bøffe, hvis det er langt sammen. Men den kommer måske at sige, nu skal jeg kan. Ej, den har flotte horn også. Det er, altså, nogen de løber også unge. Oh. Are you ready? I'm ready. Ja, men så de har 6. Nå, ja, det er rigtigt, ja. De kører den på 6 kilo på den tid, og så kører de, og så bare de der. Okay. Jeg forstår ikke lige helt det her. Nej, de er sådan meget sådan. Jeg tænker, vi er bøffet. Er det fordi, de er unge, eller hvad er det, de siger? Nå, den har skadet, ja. Der på lort. Ja. Du kan se, de to hunde over til venstre også. De er men også de skadet. Men de kan også godt bare være fluer. Er det det? Det er selvfølgelig rigtigt, ja. Fordi fluer, de bider sådan et... Ja, jamen, det er en ung han, ja. Det er godt nok flot. Ja. Well, we thought the other day was all female, but this one is a young man. Yeah. Oh, now it's